I dag skal vi lave... Hvad skal vi lave i dag? Vi skal lave layoff challenge. Yes. Vi spiller på kunstgræs, fordi at ham, der klipper græsset, siger, at vi ikke må spille der, fordi han skal stadig klippe det. Men vi kan ikke se, at han klipper det. Det er det, der er mærkeligt. Men ja, vi må heller bare gøre, som det siger. Man har 5 forsøg der. Ja. Og hvis den går ud i sudden death, så har man 3 forsøg. Og hvis den så går ud i endnu i sudden death, så ved vi ikke, hvad vi gør. Så finder vi ud af det. Hvad? Så har man et forsøg. Ja. Og husk, hvis nu Lukas vinder, så skal mig og Emil stadig spille om andenpladsen. Ja, præcis. Med mindre det er, at jeg vinder, og Rafa på anden, og han er på tredje foran. Men hvis det nu er, at de begge to har 0, og jeg har for eksempel scoret 1, så er jeg jo vundet, og så skal de lave sådan det-agtigt. Så Emil starter med at skyde. Rafa står, jeg er illegal. Op med dig, Emil! Han er rigtig dårlig. Ja, han har været på McDonald's lige inden vi gik herned. Jeg ligger af. Ej, den ligger ikke så godt, men det er fint. Den ligger fint til højre benet. Og Emil han går tilbage igen. Men du må godt gå lidt stærkt. Vi har kun 52 minutters plads. Ja, så kom dog! Yes! Direkte selvhenter! Hey! Emils tredje skud. Hvis den giver fokusere, det kunne være ret. Sådan der. Yay! Den var igen den. Ja. Emil, det her, det er dit 4. forsøg. Fuld Kristi. Ja, du har kun et forsøg til, Emil. Det er lige meget så. Jeg bare spille den til mig. Så vi også kan komme hurtigt i gang med næste runde. Hey Emil. Sidste skud. Bro, nå. 0 ud af 1. Og vi roterer. Rafa, til dit første skud. Scorer du? Okay, det er godt. Overlægger. Tæt på. Altså, hvis det var det, du gik efter, så var det meget godt her. Så kan vi også komme hurtigt i gang med så. Og andet skud. Ui, tæt på. Meget tæt på. Okay, jeg spiller den med derhen så. Det er helt fint. Raffas tredje skud. Nej, det var meget langsomt, undskyld. Det ligger også meget tæt på. Rafa, nu så lidt længere tilbage, så skal vi ikke sådan der. Sådan der, ja. Åh, den gik igen. Rafa scorede. Rafa har scoret et skud. Nej. Rafa er den første i dag, der har scoret. Vi har filmet så mange gange, ikke? Så han er den første, der scorer. Så ja, 1 ud af 3 forsøg. 4 skud for Rafa. Yes, mand! Direkte selvhenter. Dab. Tøsedab. Nå. Ja, det var næsten 2 direkte selvhenter, men Rafa scorede på 1 ud af sin 5 skud. Hvad har du at sige til, at du bliver dagens første målscorer? Skyd lidt, jeg kun score 1. Og så er vi i gang igen. Lukas første forsøg. Lukas andet forsøg. Nå, der gad du ikke at skyde mig. Den ligger der stadig. Og så er vi i gang igen. Lukas tredje skud. Lukas' fjerde skud. Sidste skud for Lukas. Hvis han ikke scorer, så har jeg vundet. Som I kan se, så vandt Rafa. Så var Emil skud sådan death. Når Emil skyder, står jeg. Når jeg skyder, står Emil. Så jeg skal starte med at stå. Fordi jeg ikke overgår at skyde 2 gange i træk. Rigtig trættende, men sådan er det jo. Nå, det er meget lækker af. Emils første skud. Hvem skyder, Rafa?
Og den er reddet. God redning for Lukas. Og det er Emils andet skud. God redning for Lukas. Emils tredje skud. Og det er en overlægger. Rafa, prøv at lægge den lidt længere. Mere derhen af. Og det er Emils sidste skud. Det er mit fjerde. Nå, så er hans fjerde skud. Og det er Emils Længere ikke mod midten. Emils sidste skud. Rafa, lidt længere imod midten end derfor. Og han rammer overlægger. Så Emil har scoret 0. I gang. Ret. Så Emil Lukas' andet skud. Det er ret. Så er Lukas' tredje skud. Hans fjerde skud. Sidste forsøg. Hvis han scorer, vinder han anden pladsen. Nej! Det gør han ikke. Så rip Emil. Mads Emil, han lige henter bolden, fordi han var så dum at skyde den ud. Det er to skud, fordi vi har to bolde. Et skud med hver bold. Skud! Jeg skulle Ja. have til 3. Og godt sko. Så. Rafa står. Og mig og Emil er gang til en anden. Vi kommer på kortet. Ja. Nå. Klar til videoen. Nu så er det faktisk op i luften. 2 skud hver. Op i luften. Emil han lige skudt bolden ind. Ja, men som sagt op i luften. Det skal nok blive måske lidt svært med skiltene, men jeg ved det ikke, jeg har ikke prøvet det før. Så sådan er det jo. Det er faktisk sværere, end det ser ud til med de her bolde. Ja. Fordi begge to er ordentligt lette bolde. Ikke. Den der er lidt mere, den er lidt hårdere end den der. Ja, men den er rigtig let at Ja. skyde. Nå. Og den flyver også bare nemt, Ja. kan man sige. Gang med videoen. Og så er vi klar til Lukas første skud af de 2. Det er svært med den der, fordi den hopper så meget. Man må godt gøre sådan der, at skal der first touch. Okay, fint nok. Så lad mig lige tage den op, jeg tror godt, den Ja, godt, så tager vi den op. Kom. Lukas første skud. lidt længere. Ja. Jeg kan godt lægge den lidt længere frem, ikke? Jeg skal nok klare det ud. Det er jo de gamle håndboldspillere, mand. Ja, tror jeg er venstrehåndet, mand. Nej! No! Og Lukas spiller nu død. Og så er vi i gang med andet skud for Lukas. Det her, det er Emils første skud. Er du klar, Emil? Ja, den lå dårligt, jeg ved det godt. Jeg tager den bare med min gode hånd. Skifter jeg lige hånd her. Ligesom mig. Nu får jeg ikke lægge den ordentligt. Men det er, fordi jeg kunne godt lægge den ordentligt, hvis det var, tror jeg. Se, den der lå faktisk fint nok. Svar i kommentaren, ligger den her godt? Nej! Ups, jeg tabte lige min telefon, det var ikke så godt. Det var ikke så godt, drenge. Ja, vi fortsætter. Det er meget svært, at man skal sådan holde den i en hånd, men det er fint nok. Ligger den her godt? Begge to for målet. Det var de 2 forsøg. Vi havde faktisk lige bolden. Jeg overgår ikke at klippe i den lige nu. Så 0 klipning. 1 skud nu. Emil. Og jeg står stadig. Og det er med den gode bold. Den som Emil har. Fint nok. Jeg tager med den der så, som Emil har. Emil tager med den, jeg har. Emil, du får bare et skud til med den, jeg har. Fint. Og det er stadig godt luften.
Er det det? Nej, jeg skal ikke se på jorden. Det er der, nu kan jeg tage bare det, som du siger, god. Tag bare det. Okay. Det er oppe i luften. 10 minutter allerede? Fint nok. Det er et skud. Godt. Så, nu du holder dit kamera her. Du kan se, klip i det eller noget. Kom så, Louis. Nu skal du filme. Jeg skal lige have et skud med den der. Så Emils skud igen. Det der lige skete var, at jeg var lige ved at tabe telefonen, og så kom jeg til at trykke på en knap på telefonen. Altså, at nu skal vi klippe det sammen. Det bliver endnu mere svært. Fordi at nu skal vi bruge sådan et program, i stedet for bare telefonen. Nå, er du klar, Emil? Der er bold. Toget kommer der. Flyet kommer der. Emil, hop op. Og Emil, gå. Og jeg har tabt. Selvom jeg tror, at Rafa gjorde sit bedste, men det er lige meget. Fordi Rafa, den kunne du godt have taget, hvis du bare havde læst den bedre. Ikke Rafa, for helvede, så dårlig måde. Altså. Ja, det er meget dårligt. Så første plads, anden plads. Ja, det er ikke så godt. Nå, Nu kan du ikke rigtig have stukket ramme med en tiger, ikke? Aha. Og jeg er med. Okay, fint nok, så får I bare ikke noget slik. Ikke noget slik, mand. Haha. Jeg har 200 kroner. Jeg er ligeglad. Haha. Nå, farvel alle sammen. Hej.